X-Factor nok. Du fryser i dag. Hej. Hej. Der var lidt halvkoldt. Nå, men jeg, på et eller andet tidspunkt, så skulle jeg åbenbart have smidt jakken. Jeg ved ikke, jeg er ikke blevet informeret om det, men så skulle jeg åbenbart tage den med. Okay. Hvad hedder du? Undskyld. Jeg hedder Frans. Hej Frans. Og hvor gammel er du? Jeg er 18. Du er 18? Ja. Ja. Kan du synge, eller kan du ikke synge? Jeg håber det. Hvem? Du ved det ikke på forhånd. Altså, jeg vil gerne i tv. Slap nu. Må jeg ikke snart synge? Jamen, værsgo. I har misforstået mig, tror jeg. Altså, jeg er ikke kommet for at lave sjov. Jeg er kommet for at synge. Jeg er bare sjov. Åbenbart. Det er ikke min skyld, de klapper af mig. Jeg er sindssygt nervøs. Du skal jeg synge nu? Skynd dig at synge, Frans. Giv den gas, Frans. Kom. Jeg kan godt lide dig, Frans, for fanden. Det er godt. Det går slet ikke, som jeg havde forventet det her. Ej, det er smukt. I er trætte af mig. Jeg kommer videre nu. Frans, du synger for fanden. Syng nu. I det mindste har jeg nogle fans. Okay, kom nu. If sweet that should ever conquer me, let me know, boys, let me know. If you hear him coming, won't you let me flee? Let me go, boys, let me go. One day death is gonna conquer me. Let me go, boys, let me know. I hope sweet heaven has a place for me. Let me go, boys, let me go. Ruster, mand. Det er ikke mig, der skal snakke, det er jer, der skal snakke. Det er ikke for at være sej, jeg er virkelig nervøs. Det er ikke for at være sej. Det er lige meget med det der nervøsitet. Det du gjorde der, det havde et eller andet. Og det var ligesom at åbne en lille låge ind til noget, der var en smuk lille selvstændig verden. Det er slet ikke meningen. Det er meningen, at jeg kommer ind, synger, får en dom. Det er sådan, jeg har tænkt det. Det er slet ikke... Jamen, du kan slet ikke ud forudse alting, altså. Du er en stjerne til det, du gør. Og du synger. Du har en stemmekvalitet, og du har autenticitet og alt det der. Du har det, det kræver. Du er der, og du er tosset forvirret. Men det smitter af, når du synger. Det kræver lidt fantasi, det er jeg godt klar over. Men der er også mange tydelige kvaliteter i det, du gør der. Det er undergrund, og det er mere talentfuld end så meget andet. Hold dog kæft, altså. Får det her for mig. Pernille, det er lige det lige så højt. Men det er som om, at du er mega på meget på stoffer, når du synger. Er du på stoffer? Hej. Det er ikke lige nu, altså. Det er lige meget, hvad jeg siger, kommer de til at grine nu, altså. Ja. Frans, du skal for alt i verden lægge de der stoffer fra dig. For jeg vil også gerne se dig igen. Det vil jeg. Jeg glæder mig til at vise jer, hvad jeg kan. Hvor skal jeg gå ud henne?
Jeg tror ikke, han er på stoffer. Jeg tror, han er lidt forvirret i det, ikke? Og så kører det for ham. Så er han for varm til den her.